Kom så, Magle! Kom nu! Und das Spiel startet erneut. Alle treffen bis auf Buchholz. Fischerhude wechselt auf den zweiten Reiter. Moorsfest. Komm hier, Tausch. Orange als Erster. Hier Tausch. Grün und Blau. Und hier Tausch. Nicht mehr, was das in Deutsch heißt. Aber los geht's. Og vi har nogle rigtig fine afleveringer hernede. For at sende anden rytterne af sted. Og det bliver Marlene. Til Marlene. Og de rider sikkert. Og afsted det går. Og Marlene er på vej ned mod hjem. Hvor er trøje? Ja, jeg tror det meget godt, jeg så er starten gået. Meget flot, der ser alle ud. Den er super flot. Det er Charlotte og Marlene, der ligger side om side. Det ser ud, som om Marlene er lidt foran. Det er hun også. Spændt point til Marlene. 4 til Charlotte. Jeg kan kun udkomme det. Og vi har flæst, der har lagt sig.